I dag skal vi se på, hvordan man drejer med vandglas. Jeg har lige drejet en cylinder op og skal til at komme vandglas på, men først skal jeg lige have vandet op fra bunden af cylinderen, og jeg skal have skærven tør. Jeg plejer at smøre 3 lag på, og så tørrer jeg indimellem hvert lag med en hårdtørrer. Hele formålet med den her proces, det er at få ler til at sprække, så det giver et flot mønster hele vejen rundt på skærven. Vandglas er normalt noget, man bruger til at tætne porøst keramik, altså lertøj, rødler eller blåler. Noget, der ikke er vandtæt efter det er brændt. Men man kan altså også bruge det på den her mere interessante måde. Det er en proces, der godt kan tage lang tid. Derfor spoler vi lidt frem. Som man kan se på billederne, så bruger jeg kun én hånd til at udvide cylinderen med. Og det gør jeg selvfølgelig, fordi man ikke kan røre ved skærven udenpå, hvor vandglasoverfladen er, så bliver den simpelthen ødelagt. Når man drejer med én hånd, bliver man nødt til at være forsigtig og tage det stille og roligt, for det kan meget hurtigt blive skævt, og så er det meget svært at rette op på igen. Her kan man se, hvordan skærven ser ud efter den første udvidelse. Der er kommet nogle sprækker hele vejen rundt, som kun vil blive dybere, jo mere jeg udvider cylinderen. Bliver man lidt ivrig og kommer til at skynde sig, og det bliver lidt skævt, så kan man tage en skinne for lige at rette lidt ekstra op på cylinderen.
Der er nok flere, der spørger, hvor stammer den her teknik så egentlig fra? Der, hvor jeg kender den fra, det er fra en østeuropæisk teknik, der hedder Abara, som ligner Raku på mange måder. Man tager simpelthen et råt, uforglødet stykke keramik, kommer det i en rakuovn, og når det så har nået de her 900 grader, så tager man det og dypper det simpelthen i surdej. Man skolder det simpelthen i surdej, så skærmen bliver tætnet på den måde. På den måde så får keramikken nogle brunlige og sorte farver, som man kender det fra raku. Men det kommer altså til at lugte en lille smule af snobrød bagefter. Jeg vil ikke sige så meget mere, men bare lade jer nyde de sidste billeder alene og ønske jer god vind.